Bor du langt fra din uddannelse, så kan du altså bo på et af ZBC's elevhoteller, som du finder i forlængelse af vores skoler. Du kommer til at bo sammen med en masse andre elever. På ZBC har vi elevhoteller i Ringsted, Roskilde og Slagelse, og vi har en masse aktiviteter, du kan lave i din fritid. Vi har både fitness, boldbaner og café, og så laver vi en masse forskellige aktiviteter, som du kan deltage i. Det kan være alt fra en fælles biograftur, cafébesøg, bålhygge eller en tur til paddeltennis. På elevhotellerne er der altid en ZBC-medarbejder til stede, som er en del af hverdagen.